godt være, det er en revideret udgave, det her. Det er hans mor. Helt sikkert. Plastikoperation. Før og efter. Før og efter. Ja, det er rettet i den her. Den er altså... Se, Danny, han kan snakke dansk, han kan ikke engang læse dansk. Kan du bruge? Kan du bytte pisk masse? Hold det tryk før, hvor du tænker på. Wow, hvad hedder du? Snakker du dansk? Den gode udgave, det er, at han skal så får man CD-ROM i. Og det er lidt ærgerligt i år, at... Du er så dum. Jeg har den her derhjemme. Rigtig god. Har du den hjemme? Det går nok. Vi kan lige prøve at køre den igennem. Hvad så, Samuel? Og Hubi-dubi? efter kaffepause her, så går vi det den spørger jeg i hinanden. Små gyde. Så lad godt det løs.